Hej så. Hej. Hey. Hej. Tu. Emil. Hej. Hej så. Hvad skal der ske? Vi skal finde ud af, hvem af jer to, der er i bedst form. Ja. Og det gør vi ved at belaste jer, hvad skal man sige, maksimalt på det her løbebånd, mens I har en maske på. Nu er du på 17 km i timen. God stil, Daniel. Bare kig frem og slap af. Over 4 minutter. Kom nu, op og følg med. Kom nu. Tag det sidste, kom nu. Jeps, flot det der, Daniel. Godt gået. Det var hårdt. Var det hårdt? Ja. Jeg blev nærmest forpustet, bare at se på dig, altså. Emil, du kan godt begynde at gøre dig klar. Held og lykke. Det er godt ud, Emil. Så om et par sekunder, så stiger båndet op. Flot det der. Ja, kom nu. Du faker bare nu. Jeg ved, du fortsætter. Kom nu. Kig frem. Kom nu. Jamen, du er ikke noget pyler. Du skal være stand. Fortsæt. Vi stopper nu. Godt gået, Emil. Det ser godt ud, Emil. Gør det? Ja. Du var god. Tak. Jeg synes, vi skal starte med Emil. Du har lavet en maksimal ildoptagelse på 3,62 liter. Og det siger ikke så meget, men noget, som de fleste måske har hørt om, det er et kondital. Og ja. Det finder vi frem til ved at dividere de her 3,62 med din vægt. Ja. Og så giver de dig et kondital på knap 55. Og hvad er det så? Jamen, det er højt i forhold til andre folk på gaden, altså motionister osv. Og det ligger sådan i den... Du kunne godt være med på et Superliga-hold, faktisk. Er det rigtigt? Så der er fodboldspillere, der har et kondital som dig. Hvem er det? Hvem kunne det være? Jamen, målmand for eksempel. Målmand? Nej! Det skal du have ro for. Det er okay. Det er jeg glad for. Overrasket. Så har vi Daniel. Og du laver en rigtig flot test i dag. Vi skal huske, du er 18 år gammel. Og det vil sige, der er stadigvæk nogle år i dig nu, hvor du kan blive bedre. Men lige nu, der ligger du helt i top, hvad dansk Superliga-fodbold angår. Du har et kondital på 64. Og det er der, hvor, hvad skal man sige, international elite ligger. Det vil sige, italienske fodboldspillere, spanske fodboldspillere, jamen de har et gennemsnit omkring de her 62, 63, 64, 65 i kondital. Det er så hejt. Ja. Tillykke med sejren. Jo, tak. Og tillykke med at være op blandt verdenseliten. Verdenseliten, ja. Det er altså ret i orden.